alle sammen, og velkommen tilbage. Hej alle sammen, og velkommen til min første video på den nye kanal. I dag der sidder vi og spiller inde på GGPVP, Kit PvP, som kommer til at være en af mine serier. Altså, Kit PvP kommer til at være en af mine serier. Kan vi lige tage det her. Sådan der. Ja, det bliver en af mine serier, det her inde. Og så kommer vi til at have noget Axis SMP, som jeg jo stadigvæk er med på. Vi kommer til at have noget Survival Games cover måske. Men jeg vil så godt lige sige, at det er ikke altid, at jeg kører det bedste FPS. Som sagt lige nu, lige mens jeg står her i spawn, der har jeg 30 FPS. Det er ikke så godt, men jeg ved, at når vi kommer lidt længere derudad, så bliver det lidt bedre. Men det vil jeg bare lige minde jer om, at jeg har ikke altid det bedste FPS. Jeg har ikke den bedste computer. Men jeg har snart fødselsdag, så får jeg købt en ny computer. Regner jeg med. Ellers så bliver det lidt senere på året. Vi gør lige sådan der. Okay, fint. Men ja, vi kommer til at snakke om lidt i dag, hvad der kommer til at være på kanalen, hvad jeg kommer til at se. Sådan nogle ting. Og så håber jeg bare, I nyder episoden. Hvis I gør det, så må jeg meget gerne smide et like. Og skriv, hvad I synes om videoen nede i kommentarfeltet. Det vil jeg blive rigtig glad for. Men jeg tænker bare, at vi potter her. Og så hopper vi. Hvis den gad at drikke. Sådan der, det gad den. Hup. Okay, så løber vi lige lidt ned bag her. Nu ved jeg ikke noget. Det kan godt være, at jeg vil targete lidt. Jeg har ikke skrevet noget om, at jeg optager eller noget. Så det er altid en start. Lad os lige få nogle bowshots her. Det kan være, vi lige kan clean dem op hernede. Men ja. Så jeg har jo simpelthen lavet en ny kanal. Double kill. Og det her, det er jo simpelthen min første video på min nye kanal. Okay, så har vi en teammate, det er altid godt. Sådan der. Og som I ser i starten, så har jeg faktisk fået en ret fed intro. Og jeg synes klart, at I skal gå ind og subscribe til ham, der har lavet den. Der vil være link nede i beskrivelsen. Han hedder It's David. Gå ind og subscribe til ham. Han har lavet nogle rigtig fede nogle. Han har også lavet til Jebo inde fra SMP'en af. Så jeg synes klart, at I skal gå ind og tjekke ham ud. Kan vi lige bowshot. Get flex her. Bum. Men ja, der er jo sket ret meget siden, at jeg lagde min sidste video ud på den gamle kanal, fordi at jeg holdt jo lidt pause derinde fra. Så ja, vi har fået nogle nye. Vi har fået Emma. It's Emma ind på SMP'en. Cookie var også derinde, men han har så valgt at gå derfra igen. Det er selvfølgelig helt i orden. Det var ikke lige noget for ham, men så vi har fået et Emma derinde. Det er jo bare rigtig hygge. Og så okay, så vidt jeg ved, ham der er ret god at gear. Men i hvert fald så har vi fået hende derinde, og det er rigtig fint. Der kommer også snart noget mere Axis ud på kanalen her. Men ja, det bliver simpelthen min første video. Der kommer en masse info, som jeg nok kommer til at snakke om nu, i stedet for at jeg bare sidder og fortæller, at jeg laver info. Men der kommer jo til at, som sagt, som jeg sagde i starten, undskyld hvis I kunne høre den der notification. Jeg kommer til at lave noget Survival Games, regner jeg med. Jeg kommer til at lave noget Kit PvP. Jeg kommer måske, eller ikke måske, jeg kommer også til at lave noget Axis. Altså Axis SMP'en. Og så er der et måske, nu skal jeg ikke blive alt for glad, hvis I godt kan lide Faction. Så kommer jeg måske til at lave Faction. Der er ikke noget, der er sikkert endnu, men det er et måske. Jeg lander de bowshots lige nu. Sådan. Lad os se, om vi kan komme væk her. Så det er nok noget af det, jeg regner med. Sådan. Okay, det går da egentlig ret godt endnu. Vi er ikke døde endnu. Så det er altså noget. Kan vi lige droppe alt det her af. Sådan der. Okay. Så det kommer også til at være på kanalen, måske, Faction. Det er, jeg skal lige aftale med nogen, om de vil være med, og om jeg skal lige have tænkt igennem, om jeg overhovedet selv vil. Fordi jeg vil ikke bare starte en serie her, og så stoppe den igen. Fordi jeg føler lidt, at på min gamle kanal, der var det sådan lidt det, der skete. Det var, at jeg fik ret mange
subscribers, fordi jeg lavede faction, men så stoppede jeg jo igen, og så mistede jeg ret mange af dem, som så faction på min kanal, så det var lidt ærgerligt. Okay, nu skal vi se, at vi ikke bliver 3v1. Okay, lad os lige se, om vi kan få ham der som teammate. Okay, det kan være. Okay, det ser ud til, at han gerne vil team med mig. Snakker vi lige med. Skal vi lige nakke en med armor her? Au, han rammer. Det skader ret meget, det der. Så gør vi sådan der, så. Okay. Okay, han har vist noget enchanted gear på ham her. Whoop. Tak. Okay, så vi har lige... Nå, det er jo ikke ham, der er booster mig. Vi har lige fået en teammate også. Skills. Han gabler. Nej, nu skal vi passe på her. Vi ikke får et helt gang efter os. Jeg tror lige, jeg vil være på den sikre side, så gør vi lige sådan her. Whoops. Bare lige for at gemme de der. Okay, vi prøver lige, og så gør vi lige sådan der. Okay, nu falder min FPS lidt. Nu skal jeg lige lidt væk på spawn. Jeg tror, vi går herover, så jeg kan gøre ordentlig modstand. Bare en der. Så ja, det er lidt ærgerligt, at min computer ikke er den bedste, men jeg, som sagt, så skal jeg nok prøve at få fat i en ny computer. Eller jeg får gjort noget ved den her, så den kommer til at performe bedre. Sorry, men jeg kan ikke team lige nu. Jeg sidder lige og recorder. Men jeg regner nok med, altså jeg kan også lige så godt sige det nu. I kender jo nok alle sammen Multigraphics, eller nogle af jer gør nok fra min gamle kanal. Han lavede nogle introer til mig, han havde lavet nogle graphics til mig. Jeg har fået den der intro, som der er på videoen i dag. Den har jeg simpelthen fået af et stave. Det gør ondt. Det gør lidt næste her. Nu chokker vi lige. Det er lidt loopet der, nu chokker vi lige. Okay, ja. Nå. Men i hvert fald, så har jeg jo fået den intro af et David, og så får jeg en chill intro til min Axis videoer af Multigraphics. Der er en ko, der står og kigger på mig. Swag. Men jeg kan lige vise rundt i spawn, for der er faktisk blevet en reset herinde for ikke så lang tid siden. Eller ikke reset, der kom en nyt map. Der er for eksempel shop, det ligger herovre nu, det så i starten, hvor jeg lige købt. Så er der enchant room her. Så er der spawn, det er lige der. Så er der noget, hvor man kan tage kits, hvis man er donator. Warps, enchant room og donator room. Men jeg tror, at jeg lige vil hente noget armor. Nej, jeg tror, ved du hvad? Jeg tror, vi prøver at jump i normal diamond armor, og så ser vi, hvad der sker. Om vi kan overleve det. Okay, nu skal jeg lige passe på, at der er gigafight her. Lad os lige se. Okay. Wow. At jeg ikke ramte ham der. Okay, det var dårligt med det der. Okay, han var ret low. Lad os prøve at se, om vi kan få ham her. Og så kommer modden. Okay, vi teamer lige med modden her. Hvad hedder han? It's the king. Okay. Nu kommer vi til at ramme ham. Holy shit. Wow. Okay, den fight, den lavede vi bare som om det aldrig skete. Det var godt nok dårligt af mig, det der. Er der egentlig energist heroppe? Det ved jeg ikke. Okay, det var lige sådan et lille sted, hvor man kan gemme sig selv ud til. Det kan jeg ikke holde til det her. Nå, men jeg tror faktisk, det var alt for den her video. Jeg tror, at vi er ved omkring de 10 minutter. Fordi det kommer de her KidPP-videoer til at være, så de bliver for lange. Det bliver selvfølgelig noget andet med Axis og sådan noget, men ja. Tusind tak fordi I så med. Husk at like, dele og subscribe, hvis I kunne lide videoen. Og så ses vi igen i min næste video. Hej hej.